velkommen alle sammen til første startup talk her hos Kopenhagen Collective og Stuen Arkitekter. En kort historie om stedet her. Det hedder Kopenhagen Collective, og det er blevet til sådan et sted for freelancere inden for grafisk design, inden for foto, inden for musik og inden for reklame. Og jeg har sågar en ejendomsmægler, der sælger et par boliger i ny og næ. Så det er sådan et kreativt kontorfællesskab, hvor vi kan lave lidt af hvert. Så det er super dejligt at se så mange mennesker til vores første foredrag her. Programmet i aften, det er, at vi har to talks. Og det er Jan fra JAJA, og så er det Paul fra VTA. Nu skal vi høre, hvad Jan han har at sige til os. Tak. Men lidt kort om os. Vi er tre partner, som sagt. Hende den smukke pige der. Derovre, det er Katten. Og Jacob i midten, og ham den lille der, mig. Så nogle af de ting, jeg gerne vil have frem i dag, det er, at hvordan er det at starte sådan en firma? Hvordan er det at starte lille arkitektfirma? 5,5 år, vi har lavet 100 projekter lige akkurat. 25 åbne konkurrencer og 23 prækvaler, inviterede konkurrencer. Prækvaler, det vil sige, at man skal sende en ansøgning ind, og så bliver man sådan valgt ud blandt mængden. Selvom man får førstepladsen, er det jo ikke ens betydende med, at man får bygget skiltet. Man skal igennem rimelig mange processer, før det rent faktisk bliver bygget. Og selvom vi har været i gang 5,5 år, så har vi faktisk ikke bygget noget nu. Vi er børn af finanskrisen. Det vil sige, at selv de mindste opgaver, det bød alle store firmaer også på. Og det betyder bare, at vi bliver nødt til at prøve andre sådan, græsgange. Vi har prøvet Sverige, som var det første her. Det var jo det her Stockholm-bibliotek. Prøvet lidt i Tyskland og i Sydkorea. I hvert fald, det er de steder, hvor vi har fået placeringer. Men i hvert fald, så det var på grund af det her projekt her, som startede det hele. Det var udvidelse til Stockholms hovedbibliotek. Og der var de her, for helt præcis 1176 forslag. Det svarer til, hvis man lægger alle plancherne sammen, så svarer det til 1,5 kilometer af plancher. Så vi var ret sådan beæret, da det var, vi var blandt de sidste seks i finalen. Sådan helt ned på gadeniveau, så får den ligesom inviteret folk op på taget, som er det her nye promenade. Kører sådan Astrobiblioteket, og så hele vejen op, skaber sådan tilgængelighed op til bakketoppen. På vej op, så har man så facader ud til taget, så det bliver sådan et levende byrum. Men så bliver vi så enige om, at vi kan ikke kun køre efter åbne konkurrencer, vi kan ikke kun håbe på, at der kommer folk, der vil give os nogle opgaver. Vi vil prøve at gøre noget selv, noget proaktivt, så at sige. Altså normalt, det er en normal proces her, ikke? Eller sådan, det er karikeret. Man har nogle politikere, der er ved at starte bygge her, og så arkitekten er sådan helt til sidst inden realiseringen, og så har entreprenøren, som laver det. Men vi er sådan ret lavt nede i fødekæden i forhold til, hvordan man former byrummet og byen. Og der havde vi så lyst til at sådan prøve, at hvad kunne man gøre for ligesom prøve at gøre lidt omvendt? At vi kunne ligesom være med til at præge, hvordan vores byer blev udviklet. Sådan så, at man ligesom kan komme lidt nogle ting i forkøbet. Lidt ligesom det her Kickstarter-projekt Pluspool. Det er sådan en crowdsourcing-idé, hvor der er nogen, der ligesom poster en idé. Og så kan folk så sådan støtte projektet på forskellige vis. Så med udgangspunkt i det, så kigger vi på det her sted her. Det er Sandnes centrum, den mest dynamiske bydel i hele Norge. Så der er sådan de her sådan tre umiddelbare modstridende sådan ting. Der er nogen, der vil have en festplads, der er nogen, der vil have en park. Og erhvervslivet vil selvfølgelig gerne have deres parkeringsplads. Så foreslår vi, at man ligesom omkranser den her plads her med en grøn stribe. Og så under det, så har man så parkeringspladsen. Under processen så tog vi også tid til at snakke med alle interesseorganisationerne og alle politikerne og sørge for, at de var med i processen. Så har vi vores næste talk, som er Paul Trodahl, og han er fra tegnestuen Valrygg og Trodahl. Så vil jeg først og fremmest sige tusind tak for, at jeg har blivet inviteret til at komme med i et veldig fint selskab. Og det er ikke sådan, at vi har haft en plan fra starten, at vi har en sådan business-strategi, men vi jeg har sett liksom over det, at vi kan dele det inn i tre typer, tre arbeidsmetoder som vi har. Og det er jo ganske liksom at vi har åpne konkurrenser, og så har vi oppdrag fra byggherrer, og så har vi aktivisme, eller sånn proaktive forslag som også igjen talt om. Hvor vi kommer med ideer og forslag for å prøve å så et frø for å få gang på noe. Fordi det vi helst vil, det er jo egentlig bare å bygge noe og få realisert prosjekter. På et eller annet tidspunkt veldig fascinert i denne formen som jeg kaller for en slab, eller det er vel, jeg vet ikke om det er
allmänt ord för den formen, men det var i alla fall nog innanför arkitekttermologin så kallar man den slab. Man har den här slaben och så kommer man in som en helt lucket som bara som en sån monolit som ligger står utanför. Och så har man ett förlöp med helt olika typer av rum där man ska man kunna se för sig att man har olika naturkatastrofer i vart rum och man kan gå en liten runda och pröva. Men den konkurrensen den vann det så inte, men det skedde något annat helt sinnsykt. Och det var sån 2-3 månader efter konkurrensen var avslutet och juryn hade funnit en vinnare. Så får jeg en telefon fra mine to venner, Wilhelm og Johanne, som er forresten et superjunior, jeg har sikkert hørt om kontoret. Eller, måske jeg har hørt om det. I hvert fall så var det Kanye West sin manager som ringet og sa at han gerne ville ha dette bygget til sitt nye hovedkvarter. Så sykt nok så skjedde det at han kom liksom og hadde møte på kontoret der og hadde lyst til å bygge sitt nye hovedkvarter. Men uansett, det var sommeren 2011. Så fikk hun plutselig en mail hvor det var noen der spurte om hun hadde lyst til å tegne hus. Men så måtte hun bare beklage og si at det hadde hun ikke mulighet til, men hun kunne anbefale et nytt lovende arkitektkontor i København. Og så fikk hun den mailen, og så var det bare bære inn modellen på avgangssalen. Check. Og så reiste vi til Bjerkreim og hadde på site visit. Tror du kommunen kommer til å gå med på dette? Og så ble på en måte vi nødt til å virkelig argumentere for hvorfor vi ville ha et flatt tag. Det var fordi at vi ville verne landskapet og legge oss lavt i landskapet, bruke så lite som mulig av utsikt og alle de fine ord vi kunne komme på. Og så til sist så var det den dagen det ble avgjort i bystyret i denne lille kommunen, så fikk vi enstemmig ja. Det som er nice, det er når man bygger med en privat klient, og det er at det er på en måte en dialog som bare går hele tiden, når man kan ringe og snakke og spørre. Og det er mange ting som har blitt endret. For eksempel så har garasjen blitt større på en annen måte, og vi ser det at det var mye smartere måte, noe som de har bestemt. At det er mange sånne, det er en sånn dynamikk frem og tilbake. Takk for meg.